det her område, det skal være den her sansesti, som skal være her i Eventyrskoven. Og hvad er så en sansesti? Jo, det er et område, hvor at børnene kan få nogle udfordringer i forhold til både lidt motorisk, men især det sansemæssige. Altså hvor de kan få set, mærke, duftet, røre, smage, lytte, høre en masse ting og få en lidt lille sjov tur igennem det her område. Det er også sådan, at der bor nogle bitte små mennesker med små vinger på, sådan nogle vi kalder alfer, og dem kan man måske finde her, men det må vi jo se, om børnene kommer til, når nu at det rent faktisk står her. Om cirka en måneds tid, så er her også nogle elever fra Skanderborg Hørning Produktionsskole, som går i gang med at lave området, kan man sige. Så det bliver også lidt spændende at se, hvordan det kommer til at se ud. Altså, det er faktisk kun en lille måned til, at du kan se resultatet, forventer jeg faktisk. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og så kan man sige, her ved siden af, der er jo sådan en firkant, der er synlig her. Og det er så her, der skal være en naturlegeplads. Og det er så her, at børnene kan få nogle udfordringer motorisk. Og nu er motorik jo sådan lidt et fancy ord, fordi hvad er det egentlig for noget, det her motorik? Er det grov motorik eller fin motorik? Her er det jo selvfølgelig også det, men det er rent faktisk baseret på de primære sanser, som måske er lidt overset på almindelige legepladser. Især den her sans, der hedder labyrintsansen, som er en del af vores balance. Der kan man sige, der mangler nogle gange de her trille, rulle, dreje, snore ting rundt omkring. Men det er selvfølgelig noget, som er tænkt ind i det her sted. Hvis man så går lidt længere ned her og kigger sådan mere bagud. Jeg prøver lige at gå ned, mens jeg snakker her, men det er lidt svært. Dukken er nemlig faldet, og det er lidt tidligt på morgenen endnu. Så det kunne være, at jeg lige gled, men det ser ikke ud, som om jeg gør det. Her bagudvendt, der kommer så til at være en skov på det her område. Hele det her område her nede bagved, det bliver en skov, hvor at der er nogle små stier, som man kan bevæge sig rundt på. Nogle af dem vil være en smule motorisk udfordrende, eller lidt små og lidt uhyggelige, nogle af dem, men der vil også være en sti rundt, som gerne skulle være tilgængelige for de fleste i hvert fald. Men nede i det her område, der er det jo så, at vi skal have nissen og trolden og heksen til at bo. Og også nogle af dem, som vi ikke kender rigtig fra de danske sagn og eventyr. Og her tænker jeg for eksempel på Elverhøj og Mosekonen og nogle andre. Dem er der nemlig ikke ret mange børn, som kender. Men jeg synes jo, det er vigtigt at formidle de gode gamle historier, som vi jo trods alt har. Ikke det er forkert, det vi kender fra andre steder, eller at H.C. Andersens eventyr, som alle kender, at de ikke er gode, men jeg synes, vi har meget mere at byde på. Vi har mange flere sagn, som jeg synes er gode, og som børnene faktisk også elsker at høre. Og det håber jeg på, at kunne fortælle her i den her skov, som lige pludselig står her. Jeg håber, du kan forestille dig lidt, at det kunne blive ret fedt, det her. Det er også meningen, at der skal være en teaterplads,
og en altså picnic muligheder, sådan at det bliver en familiedag, man kan få her. Og det er også planen, at der vil komme til at ske nogle arrangementer og nogle aktiviteter, som også bygger på nogle danske traditioner, og også fortællingen om vores natur, og at kunne komme tæt på insekterne og de små dyr, og ja, altså at få noget naturkendskab her også. Der bliver selvfølgelig også lavet nogle toiletforhold, og der vil være pusteplads, der vil være parkeringsforhold, og alle de der mere basale ting, som man jo ville forvente, at det skulle være her, når man nu vælger at tage sådan et sted herhen. Det er også sådan, at der vil være nogle bålpladser, hvor at man har mulighed for at lave noget bålmad, eller ja, man kan også selv tage noget med, en portion dej, og så lave lidt snobrød, eller hvad man nu synes. Det skal jo gerne være sådan lidt prisbilligt, sådan at alle kan være med. Og jamen, jeg tror, jeg sådan stort set har fortalt sådan grundlæggende lidt om, hvad projekt Eventyrskoven egentlig kommer til at handle om. Og jeg kan også fortælle, at man kan læse mere om det inde på hjemmesiden, der hedder www.eventyrskov.dk. Det er også muligt at følge projektet her på min blog, og det er også muligt at være med i den Facebook-gruppe, som er oprettet. Og så faktisk er der også på trapperne at stifte en lille forening, som kan stå for nogle arrangementer og aktiviteter, hvor man faktisk kan bidrage eller komme med inspiration og sparring på, hvad er det egentlig, som kunne være ret fedt at gøre her i Eventyrskoven. Og den er sådan også lige ved at være på vej. Men alt det kan du selvfølgelig læse mere om inde på hjemmesiden, eller lige her efter det her lille indslag. Så jeg håber virkelig, at du synes også, det kunne være interessant at følge med i det her, fordi jeg vil faktisk forsøge at lægge lidt klip ud indimellem, sådan at du kan se, hvad der sker. Fordi det er klart, det står ikke færdigt lige her i overmorgen, men jeg håber, at vi måske til næste år, så står det klar til at kunne benytte, men lad os nu se. Det kommer jo an på hvad skal man sige, processen, der nu sker her fremadrettet. Men det var lidt herfra. Vi ses.